godt lide at løbe, fordi at når jeg løber, så er jeg ude i naturen. Det er en utrolig lækker måde at motionere på, fordi at man er ude hele tiden, man får frisk luft, og man får ny energi. Det er for mig en måde at koble af på, og jeg bliver et helt nyt menneske. Når jeg løber, så får jeg det, som jeg kalder gratis motion. Og det har faktisk ikke noget med penge at gøre. Det har noget at gøre med, at jeg alligevel skal ud og gå med min hund, og så kan jeg lige så godt løbe med ham. Og det kalder jeg gratis motion, fordi jamen, jeg skal jo alligevel afsted. Det, som er fedt ved at løbe, det er også, at det kræver ikke en hel masse af min tid. Jeg kan gøre det, når jeg vil, og det kræver heller ikke så meget af mit udstyr. Jeg skal sørge for at have nogle rigtig gode løbesko, og så skal jeg sørge for at have en god hat om vinteren, og jeg skal sørge for at have en rigtig god vest, så man kan se mig, når det er sådan, jeg løber i trafikken, for det er mørkt om vinteren, og man er nem at overse, når man løber. Når det er sådan, jeg løber, så får jeg koblet af, som jeg siger. Det kan være alle mulige ting, som kan være med mit arbejde. Jeg får vendt nogle problemstillinger, og jeg bliver på den måde helt anderledes til at se, hvordan jeg skal takle problemerne. Men den sidste ting, der er ved at løbe, det er, at hvis man har et godt løbeur, så kæmper man hele tiden mod sig selv. Og det er faktisk noget af det, som jeg synes er rigtig sjovt. Jeg ved jo, hvor hurtigt det er taget sidste gang, og så skal jeg altid prøve at forsøge at slå den her tid, jeg har haft. Så hvis jeg skal nå det, så skal jeg vist til afsted nu. Hej!